Det er meget, meget svært at skære fisk i fisk og få sat dem fast på kroge. Hvis der er knude, holde knæ, smæk faste, må man altid holde huen rød. Er der ikke mere ris i lasten, så tag skeen i den anden grød. Er man træt og hænger lidt med huen, og er nissenæsen kold som sne, har du hængt møret hele ugen, så tag grøden i den anden ske. Bliver kagemænd og klein og krøllet, og er kagerullen købt på klods, er det hele lige til nisseølet, skulle du tage og gøre ligesom os. For nissebanden sætter kroge på en snor her ved julemandens bord. Ja, nissebanden står for fangsten af her stor. Hvis vi nisser bare gider, glider fiskelinen videre i det vand, den glider i. Og i morgen, når vi er vågne, er der fisk på alle kroge. Man kan sige, de hænger i. Ja, nissebanden, det er Luffes fisk. Det er Luffes fisk. Det er uanstændigt bare at tage